Fordi jo en af de der små falangskov. Jo, du lever kraftigt med liv. For barnlivet, jo. Jeg lever at leve den brede vinkel i 55-50. Ja, kraftigt med fæl, ja. Så var jeg lige til Spartorio. Så skulle vi have nogle stiftdreng. Ja, så også lige nogle sommersbyer. Så gav vi også lige en pen. Overhovedet ikke om det lønere. Det kraftigt med overhovedet ikke. Det var kraftigt med fe, mand. Du skulle prøve. 100.